Hej alle sammen, mit navn er Nicolas Thorseth Elsner. Jeg har etableret Thorseth Elsner Studio, og her der lærer vi blandt andet aspirerende kunstnere at finde og videreudvikle deres personlige visuelle stil. Vi laver også sekventiel storytelling, og det her det er vores hidtil største projekt, vi har arbejdet på nogensinde. Det hedder Mr. Gravity, og det er et projekt, der har arbejdet i mit baghoved de sidste 4 år. Det har været lidt i stå, men nu hvor jeg føler, at det har modnet sig så meget, så har jeg samlet op på det igen og valgt at lave den her YouTube-serie, hvor vi deler processen under tilblivelsen af Mr. Gravity. Dagens tema det er biroller og dynamikker, og det har været meget... Jeg har været igennem mange forskellige discipliner i løbet af den her uge, for at blive mere bevidst omkring karaktererne og deres formål. En af de ting, en af de knuder, der opstod tilbage, da jeg begyndte projektet for 4 år siden, det var, at Mr. Gravity han var strandet på den her måne ved navn Cavus. Og for at kunne komme videre fra den her måne, så var han nødt til at samle fuel cells, som man skulle bruge som brændsel til sin raket, så han kunne launche den. Men udfordringen for ham var, at på den her golde planet, der var det eneste væsen, der kunne overleve. Det var de her moon bears, som er baseret på water bears fra virkeligheden. Og de var de eneste, der kunne overleve det her klima. Det som de lever af, det er at spise de her fuel cells. Og i det Mr. Gravity, han får fat på en af de fuel cells, og en moon bear tager det ud af hånden på ham og spiser den, så går han ind i en kamp med den for at få den tilbage. Og efter den her kamp, så indser han, hvor hård den her kamp har været, og hvor langt han er tilbage for ligesom at være i mål med at refuele sin raket. Men fra de her partikler fra den her moonbear, som han har dræbt, så opstår en tåge, og bag den her tåge, så ser han en skikkelse. Det er skaberguden til planeten Cavus. Og den her skabergud er lidt en mentorkarakter. Noget jeg synes er ret interessant ved den her skabergud, det er at han er gud på en planet, hvis folkefærd gik i forfald. Så hvis han er en gud uden folkefærd, hvad er han så? Så er han i virkeligheden ikke rigtig noget, selvom det virker så fornemt at være gud. Og det er det paradoks, jeg synes er ret interessant at arbejde med den her karakter. Men også hvordan man kan låne fra eksistensen, fra tilblivelsen. Fordi der findes jo fædre, der findes forældre, som har forsømt deres rolle som forældre, og måske har oplevet, at deres børn ikke længere er til på den her planet. Og den sorg, som ligger i at have mistet sine børn. Og der kan jeg også godt låne noget fra det til at skrive den her karakter. Hvis man tager udgangspunkt i en gud, at han er faderen. Han refueler Mr. Gravity's raket, og Mr. Gravity han er klar til at kunne komme videre fra planeten Cavus, videre til planeten Alvarius, som er en biplanet, som står meget i kontrast til Cavus, som er gold og øde. Så er Alvarius beboet og meget dynamisk og grøn. Nogle af de karakterer, som vi møder i løbet af historien, det er blandt andet de her bier, som er på planeten Alvarius, men også en karakter ved navn Lyra. Lyra, hun skal være en fysisk manifestation af naturen, og noget af det hun skal lære Mr. Gravity om, det er ikke at elske liv fra en akademisk vinkel, men at elske liv fra en menneskelig vinkel. Og noget jeg føler kunne være ret interessant, det var hvis han møder hende på planeten Alvarius ude i en af de her grønne marker, som ikke er blevet til et bisamfund med voks, men hvor det er reelt set er planter, og man ser hende vende de her blomster.
En anden karakter, som vi også kommer til at møde i løbet af den her historie, det er faktisk i anslaget. Og det er en kvinde, som Mr. Gravity har noget kørende med i starten. Men han mister taget på tyngdekraften, og i det hun prøver på at nå ud efter ham, så opstår et Big Bang. Og hele den her verden, den går i stykker og bliver skabt for ny. Hvorfra Mr. Gravity, han vågner op på planeten Cavus. And the rest is history. På planeten Alvarius, der bliver Mr. Gravity mødt med meget modstand og misforståelse. Blandt andet fordi der er en beekeeper på planeten Alvarius, som undertrykker de her bier, og som udnytter deres ressourcer til honning. Og de forveksler Mr. Gravity med ham på grund af hans dragt, som minder meget om, og fordi de ser med segmenterede øjne. Og her skal Mr. Gravity også lære sig selv bedre at kende, hvad det er, han egentlig står for. Og det glæder jeg mig også til at skrive mere videre omkring. Mr. Gravity møder en del modgang og givende karakterer, som under hans rejse skal lære ham at blive mere selvbevidst. Og de her karakterer skal også udvikles og uddybes mere omkring. I næste uge så vil jeg tale om dynamikker eller relationer mellem de her karakterer, og så vil jeg også snakke om tematikker i den her historie. Det glæder jeg mig til at dele med jer. I morgen så holder jeg en live Q&A på Instagram kl. 8, hvor I er mere end velkommen til at komme og stille spørgsmål, hvis der er noget, som I er i tvivl om, eller noget, som I føler skulle blive uddybet mere. Så I er mere end velkommen til at deltage i morgen til min live Q&A på Instagram. Og jeg glæder mig til at se jer næste uge også her på YouTube. Ha' en god dag.